Okay, pænt klamt. Lad mig sige sådan. De kigger på mig. Det er mørkt. Hey, hey, hey allesammen. Det er den mandige her. Og velkommen tilbage til en super fedt afsnit Roblox. Oh yeah, baby. I dag skal vi spille noget, der hedder Freddy's Tycoon 3. Og det minder jo på mange måder om, hvad det hedder, det der FNAF. Altså Five Nights at Freddy's, det er en Five Nights at Freddy's kopi, lookalike af en eller anden art. Jeg ved ikke helt, hvor uhyggeligt vi skal forvente, det bliver i det her Roblox-afsnit. Jeg ved ikke, hvor uhyggeligt man kan gøre det i Roblox. En anden ting, hvis I kunne tænke jer, at jeg tager et kig på det originale Five Nights at Freddy's 1, 2 eller 3, er der ikke 3 af dem eller sådan noget, så kan I skrive ned i kommentarfeltet, hvis I kunne have lyst til at se det, fordi så skal hjertens gerne kigge på det til jer. Men skal vi ikke prøve at spille det her Roblox Freddy Tycoon? Lad os trykke play. Okay, pænt klamt. Lad mig sige sådan. De kigger på mig. Det er mørkt. Åh nej! Åh nej! Åh nej. Åh nej. Så det er Freddy's Tycoon. Okay. Ja. Det var slet ikke. Det var slet ikke klamt, det der. Slet ikke. Slet ikke. Overhovedet ikke. Intet var klamt af det. Nej, nej. Jeg aner ikke, om vi kan bruge den her musik, der er i spillet, så jeg sætter min egen musik ind. Jeg tror, det den klamme del var det, der var af Five Nights at Freddy's. Og nu tror jeg måske bare, det bliver en normal tycoon. Lad os prøve at se her. Become owner. Ja, det er mig. Take tutorial. Nej, jeg skal i hvert fald ikke have en tutorial, for jeg er mega pro. Den køber jeg, den der. Så nu har vi en coinmaker. Den står bare og laver moneter til elgebassen. Og hvor mange moneter har vi nu? Vi har 0. Stadig 0. Okay. Entrance 250. Okay. Nå nej, vi har faction coins herover. Collect fashion coins. Gør så op i 80. Og så kan vi rent faktisk vente på, at der er noget mere, vi kan opgradere. Eller kan vi købe en indgang til 250? Okay, lad os lige prøve at se her. Go to work. Det er vores arbejde. Hvad med så to office? Der har vi ikke. To home. Hvad hvis vi leger den? Hvad koster det at lege den her? 15 Robux. Ja, tak. Og var det det bedste hus, eller tog vi et dårligt hus? Ej, det er fint. Det er godt, det der. Det leger vi lige i det hus her. Så har vi... Nu har vi vores helt eget Freddy Tycoon-hus. Fedt. Ej, vi har også en seng og sådan noget. Nice! Og vi kan sidde og se tv, så kan vi måske se... Det ved jeg ikke, noget med gifler eller sådan noget. Ja, det må være fint. Lad mig prøve at se her. Ej, vi har køkken, og vi har endnu et større tv. De her tv'er inde i det her spil er langt større end... De tv'er, jeg har i virkeligheden, for jeg har sådan nogle meget små tv'er. Gamle små tv'er. Okay, men så har vi et hus. Okay, men vi skal altså på arbejde. Vi skal tjene monetas. Jeg collecter lige de her faction coins. Og så tænker jeg, at vi køber en entrance. Ja, tak. Indtil videre har vi købt en røgsky. Nej, okay, der er en entrance der. Det var så ikke lige det, jeg forbandt med en entrance. Jeg troede sådan set bare, at vi havde købt en røgsky eller sådan noget. Så jeg kan købe en parkeringsplads for 500 monetas. Det er jo ingenting, venner. Det er jo ingenting. Hvad kan man få i coinshop her? Nå, så kan man bare købe mønter. Okay. Ikke dårligt. Det er faktisk... Det er udmærket, man lige kan det, tænker jeg. Det gør ingenting. Ingenting, venner. Okay, okay. Jamen, så må vi lige... Lad os prøve at se, at vi har 170 her. Vi skal bruge lidt mere for at kunne købe noget. Upgrader 1. 1000. Hvad koster ting og sager her? Hvad koster 1000? Det virker ikke, som om den er sat op, vel? Det virker ikke, som om den virker. Åh, oh, nej. Hallo? Ah, der virker. Okay, 1000, det koster 50 Robux. Det synes jeg umiddelbart er lidt peberet. Hvad koster den der så? 10.000 coins koster 300. Det kunne jeg måske bedre forholde mig til. Altså, det kunne jeg måske bedre forholde mig til. 300 for 10.000. Det kunne vi måske bedre. Skal vi prøve at se, om vi kan få det her sted op at køre så? Lad os prøve at se her. Sådan der. Jeg ved ikke. Er nede Robux? Hvordan får vi de der Freddy coins? Har jeg ikke lige købt det? Lad os lige prøve at se. Har den taget pengene? Den har ikke givet mig noget. Nej, den har ikke givet mig noget, venner. Den har ikke givet mig noget. Okay. Betyder det, at vi ikke får nogen? Ej, undskyld. Den har givet os den. Vi har fået dem direkte ind derop. Okay. Lad os prøve at se. Så køber vi en upgrader her. Køb. Er det her den eneste, der laver penge til os, eller hvad? Okay, men lad os prøve at se her. Vi skal have en building. Det vil vi gerne have. Så nu har vi en
Ah, det er ikke særlig pæn bygning. Okay, jeg køber også en parkeringsplads her. Sådan der, det er lige mig. Der kom parkeringspladsen. Okay, fint nok. Det går ikke altid lige hurtigt herinde. Men lad os prøve at se her. Vi vil gerne have et sign, ja. Hvor kommer det så hen? Hvor er Los Elias-skiltet hen? Freddy's Fazbear's Pizza Bar. Ej, det er vi glade for. Lad os prøve at se her. Lobby walls. Sådan der. Så får vi noget sky, der laver ting og sager her. Ej, hvor nice. Det kan godt lide. Det kan godt lide. Okay. Skal vi lige opgradere den her noget mere? Burde vi ikke bruge nogle penge på det her? Nu har vi opgraderet den nogle gange. Lad os prøve at se. Så er der to upgraders i. Så går jeg lidt hurtigt. Hey, du skal betale. Husk at betale. Jeg køber lige den her. Ej, let's party Freddy. Freddy-plakat. Nice, man. Hvem er den her? Okay. Mhm. Celebrate. Kører vi den der? Okay, hvad har vi købt nu? Jeg har købt noget herovre. Der bliver bygget noget herovre. Bathroom walls. Og det er en mega stor tycoon, den her. Der kan vi købe et bord for 100. Det vil vi gerne have. Jeg vil købe et bord mere for 100. Ej, det er de der. Ej, der kommer fest her på bordet, venner. Og jeg får også helt vildt hurtigt penge lige nu. Det er nice. Lad os prøve at se her. Så vi køber en scene for 2.000. Det er måske der, hvor Freddy står. Jeg køber lige nogle borde. Jeg køber alt det der billigt, fordi vi skal fylde så meget op, som vi overhovedet kan, som er billigt her. Lad os prøve at se her. Alien elsker, når der er noget på tilbud. Det er det fedeste, jeg ved, mand. Ej, det er godt. Sådan der. Ja. Og den der. Dejlig borde. Jeg siger det bare. East Hall cost. Okay. West Hall. Pirates Cove, 5.000 moneter, så kan vi få et piratsted. Men jeg tænker, lad os købe scenen. Jeg tror, det er der står nogle af de her sådan Freddy ting på. Stage speakers, de koster ikke noget. Der er nogle højtalere her. Props. Ja, det skal have. Vi skal have højtalere. Sådan der. Og så kan vi købe Bonnie, Freddy og Chica. Okay. Her ville det have været en fordel, hvis man rent faktisk havde spillet nogle af spillene. Altså, nu ved jeg, hvem Bonnie og Freddy er. Chica kan jeg ikke helt sætte på. Bonnie var, det var den der kanin, jeg var i det sidste Freddy-spil, jeg spillede. Okay, så her har vi nogle toiletter nu. Jeg har købt nogle toiletter rigtig fint, og vi har stadig 2.115 monetas. Og vi køber pizza. Hvorfor skal vi have en pizza på toilettet? Det forstår jeg ikke helt, men vi køber en pizza på toilettet. Okay. Der er pizza på væggene. Kan vi købe noget herud? Det var ikke særlig godt toilet. Lad mig sige sådan. Det er jo sådan, går man bare ind, og så gør man sin business. Jeg også simpelthen... Ja, det er ikke mig, der har lavet det, vel? Og så kan man gå herover, så min... Det er stadig ikke mig, der har lavet det. Jeg prøver bare at demonstrere, hvordan man bruger de her ikke eksisterende toiletter. Okay. Vi har 2465. Aha. Vi kan købe backstage walls. Lad os købe dem. Okay. 50 kroner for et bord. Jeg elsker, der er billige bord i det her. Og så kan vi købe nogle shelves. Det skal vi også have. Power switch 1000. Boxes 500. Jeg ved ikke lige, hvad det er, der kommer til at være herinde 100%. I don't know. Så meget er jeg ikke med i det her. Hey, hvis du er herinde, så skal du skal købe ting. Du skal købe ting, hvis du er herinde. Du skal betale. Hallo. Også dig. Du skal også betale. Det er ting, tok. Du skal betale. Ikke? Altså. Tror du, det er gratis her i Fredsa? Ikke Fredsa, men Freddy Fazbear Pizza Restaurant. Det er sgu ikke gratis, mand. Må man lige hoste op med nogle monetas. Upgrader. Vi skal have 3.000 for at opgradere den her. Så er vi lige nødt til at spare lidt. Hey, vent. Er det også vores, det derovre? Nej, det er en anden en. Den har vi ikke claimet. Men det er vores. Kan vi se, om vi kan få nogle flere ting, der kan lave penge? Jeg elsker den måde, min el går på. Prøv lige at se her. Er det fordi, vi skal kunne løbe væk fra Freddy, eller hvad? Er det det? Nå, men lad os lige prøve. Vi prøver lige at gå hjem, mens vi tjener nogle penge. Det er det hus, vi har. Okay. Er der federe hus? Jeg ved ikke. Er det der et bedre hus, måske? Kan vi lege det der også? Det koster 30. Ja, ved du hvad? Jeg har altid drømt om at have to hus. Så det tager jeg også. Har jeg så mistet mit andet hus, eller hvad? Nej. Vi har begge hus. Fedt, mand. Så er det det. Ej, det er meget pænere der. Prøv at se, der er bord med ikke med hul i, men med glas i. Ej, hvor fedt. Stort TV. Dejligt. Garage til min bil, jeg ikke har. Sådan der. Hvorfor har jeg ikke nogen bil? Skal jeg have en bil? Skal jeg have en Freddy-mobil? Så har vi soveværelse. Bemærker bare intet TV. Ja, okay. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal sige til det. Freddy kommer... Freddy leverer TV til... Og vi har mere soveværelse. Heller ikke noget TV herinde. Så jeg vil sige, det her hus taber til det andet hus, fordi der kun er et TV i det her hus.
Så det er vi ikke helt tilfredse med. Men skal vi prøve at udforske lidt her? Der er også de små hus. Ja, vi vil nok ikke købe et lille hus også. Ja, prøv at se her. Construction, okay. Jeg har to hus på den her vej. Det er lige mig. Hov, jeg tror, vi kan gå tilbage og opgradere den der nu. Skal vi prøve at gå til office? Det er så her. Vi har ikke... Lad os prøve at opgradere den der. Bye. Får vi så en streg mere? Vi får en streg mere. Er den så fuldt upgradet, den der, i forhold til, hvad den kan være? Jeg tror ikke, vi kan få hurtigere Freddy Coins, end det, vi har nu. Det er en af de første tycoons, hvor jeg har oplevet, at man ikke man får så langsomt penge. Okay. Normalt kan man altid opgradere noget, så man kan få nogle flere ting. Nå, vi har 875... Yes. Nu er vi 530. Okay. Lad os prøve at se. Vi vil gerne købe West Hallen. Okay. Og så kan vi købe et skab. Closet walls. Okay. Hall TV's. Ej, det vil jeg gerne have. Jeg har lige sagt, at jeg elsker TV'er. Hvorfor har jeg købt TV'er, der står på bordet med sodavand på? Ej, det er spild af 300 monetas, venner. Jeg er ikke tilfreds. Jeg vil have min penge retur. Prøv her, nu køber jeg noget andet her. Den her East Hall. Vi køber East Hall. Sådan der. Okay. Der kan vi købe nogle posters. Det skal have. Sådan der. Ej. I er slet ikke klamme at se på, venner. Det er I ikke. Det kunne man aldrig falde mig ind og sige sådan noget om jer. Ej, fordi I er sindssygt flotte og sådan noget. Lad os prøve at se. Der er noget floor junk. Ja, hvorfor ikke? Når vi købte skrald på gulvet for $50. Det er altid det, man drømmer at bruge sine penge på, ikke? Skrald på gulvet. Har du brugt dine penge på det? Vi har investeret i mere skrald på gulvet. Jeg elsker, når folk falder i mit skrald. Det er det bedste, jeg ved. Det er godt nok dumt. Nå, det er der ikke nok at ved. Vi skal have nogle flere monetas. Vi skal tjene nogle flere monetas. Skal vi se, om vi kan gøre det her rum færdigt? Vi kan lige købe nogle kasser til 500 monetas. Ja, det var det hele værd. Storage animatronics. Koster 5.000. Så har vi en power switch herover til 1.000. Okidoki. Det må vi jo så se, om vi kan få råd til. Vi er i hvert fald lige nødt til at spare lidt en gang, fordi der er flere ting, vi ikke kan købe. Og vi kan stadig ikke købe en dropper mere, vel? Nej, vi har kun en dropper. Det giver ikke mening. Det er mærkeligt, at vi kun har en dropper. Jeg forstår det ikke. Man kunne godt lige have fået sådan 3-4-5 stykker af dem der, synes jeg. Ja, sådan skulle det ikke være. Okay. Så fortsætter vi, venner. Lad os se. 550 monetas. Nu har vi 1.300. Lad os købe nogle kitchen walls. Ej. Det er da bare mega flot. Jeg elsker det hele ser ens ud herinde. Golden Freddy. You need... What? 99.680 coins. Det får man da aldrig i det her spil. Man kan ikke engang købe så meget, kan man? Man kan købe 10.000. Det er jo ikke i nærheden af det. Jesus Christ. Okay, $1 koster den der kost. Jeg har købt den kost $1. Jeg er fan. Okay. Og ja, så vi skal have nogle flere penge, før vi kan købe ting og sager. Så er det bare. Okay, vi har lidt flere penge nu, så vi kan gå over og købe... vi kan købe de her vægge til skabet. Hvorfor ikke? Cleaning supplies. Yes, så kan vi gøre rent efter, når Freddy har været og det ved jeg ikke, smat vores gebir ud eller sådan noget. Vi kan købe nogle pictures. Lad os købe nogle billeder med. Det er ikke billeder, det er graffiti. Okay, nu er det billeder. Tegninger. Ja. Det kunne det godt have skrevet, at det var sådan noget, vi købte. Jeg synes, $300 for det er måske lidt pebret. Og nu køber jeg noget mere skrald på jorden. Jeg køber en plakat, og jeg køber noget papir. Jeg elsker, når jeg køber papir. Det er det bedste, jeg ved. Og så køber jeg lige nogle vægge til mit office her. Det er så mit office, der er her, eller hvad? Gud vidne, vi har købt det hele, om vi bliver overfaldet af dem. Det er lidt specielt. Jeg synes, jeg kan huske... Man skal lige under sten, hvis man ikke har hørt en lille bit smule om Five Nights at Freddy's. Så jeg har hørt lidt og set nogle enkelte klip med det. Og der synes jeg, det er noget med, hvor man sidder inde på et kontor, og så kigger man på nogle skærme eller sådan noget, i et af dem i hvert fald. Ja, må ikke grine for meget, hvis det er helt forkert. I ved meget mere om det. Så det... Okay, vi skal også have noget spindvæv. Ja, det er altid dejligt, at man køber noget spindvæv til sit kontor. Okay. Kan vi trykke her? Så kan vi lukke os ind. Fedt, mand. Så hvis de kommer her, så kan vi lige sige, nej, nu skal du ikke være her. Ej, vi køber nogle regler. Okay, rules for safety. Lad os se, du må ikke løbe, du må ikke skrige. Nej, du må ikke råbe, du må ikke skrige. Du må ikke skide på gulvet. Venner, i Freddy's pizza bar, må man ikke skide på gulvet. Okay, og du skal holde dig tæt på mor. Så ingen skide på gulvet, hold dig tæt til mor.
du må ikke røre Freddy, du må ikke slå, og så skal du gå, før det bliver mørk. Og det er åbenbart management, altså dem, der er afsted, der har skrevet det. Okay. Okay. Jamen, så ved vi, hvordan man holder sig på den sikre side her i Freddys Fisa-tycoon, som man kalder den. Jeg kan bare ikke sige pizza i dag, så det bliver pizza. Okay, ja. Det er også lidt mærkeligt. Nu går vi lige herind, og så køber vi... Den kan vi købe, men køb den her power switch. Okay. Aha. Og så trykker på den der. Den er grøn. Så har vi slukket lyset. Ja, det er slet ikke creepy, det der. Det er slet ikke creepy. Lad os lige tænde den der igen. Den sætter vi lige sådan der. Så, hvis vi køber de der Freddy ting der på et tidspunkt, de her over, så kan vi altid lige se, hvordan det ser ud. Skal vi prøve at se her. Er der noget mere, vi kan købe? Nogle af de store upgrades her. Eller så kører vi lige... Vi kører bare lidt her. Vi skal se. Vi skal opgradere alt, vi overhovedet kan her. Sådan der har vi... Der er en vask her. Den kan vi også godt købe. Fedt. Det er ikke det pæneste køkken i verden. Det må jeg nok være den første til at indrømme. Hvorfor gik lyset der? Hvorfor gik lyset her? Nej, lyset skal ikke gå her. Åh nej. Der er pizza. Freddy, der er pizza. Du må ikke slukke lyset. Er der nogen herinde, eller hvad? Seriøst, hvem er herinde nu? Hvem har slukket lyset herinde? Sådan der. Åh nej, nu er jeg tændt lyset. Der begynder altså at blive mega creepy herinde med dig. Åh nej. Freddy, du skal være sød. Åh, den her også skal trykke på. Du må ikke gå amok, Freddy. Jeg bygger en pizza bar til dig. Skal du være sød? Skal du være sød? Okay, det virker som om, vi er ved at være i mål faktisk med den hele her. Nu mangler vi kun de rigtig dyre ting. De rigtig dyre ting her. Lad os prøve at se. Ja, okay. Nice. Nice, nice. Er vi sikre på, at vi har det hele? Lad os prøve at se. Ja. Så jeg ved, hvorfor at, det blev mørkt derinde. Det blev mørkt udenfor. Det giver selvfølgelig mening. Åh nej. Det giver selvfølgelig mening. Åh ja. Lad os prøve at se her. Nu skal vi lige... Vi skal have nogle monitors her. Vi har 3800. Og de ting, vi skal købe, vi skal bruge... 5, 10... Vi skal bruge 25.000 monitors for at klare... De sidste ting her. 25.000 monetas. Så er jeg simpelthen bare nødt til at vente på, at den har tjent 25.000 monetas. Ja, det kommer lidt til at tage lidt tid. Hvad var det? 10.000 koster 300. Hvad koster 500? Lad os prøve at se her. Det burde så koste 150, ikke? Det koster 200. Okay. Det giver jeg ikke. Det giver jeg ikke. Så jeg kommer tilbage, når den her den er klar simpelthen. Så vi er værter, venner. Der er står 21.000 i år. Vi har nu 25.000. Lad os prøve at købe de sidste ting. Lad os prøve. Nu køber vi Bonnie. Aha. Du er slet ikke creepy. Freddy. Chica. Okay, nu har vi jer tre. Lad os prøve. Så kan vi købe ham, gutten herover. Animatronics-tingen. Ja, det er slet ikke ulækkert eller noget. Okay, og lad os prøve at købe den herover. Lad os prøve at se. Pirates Co. Out of order. Okay, jeg tror, vi har købt alt i Freddy's Tycoon nu. Lad os prøve at slukke lyset og se, hvor creepy det bliver. Lad os se, det er afpuderen herover. Sådan her. Ja. Det er sådan rimelig creepy. Kan I noget, eller står I bare til at klamme ud? Jeg står til at klamme ud. Åh, nej. Ja. Vi har kun Golden Freddy, men Golden Freddy er alt for dyr. Den får vi aldrig nogensinde. Så skal man spille det her virkelig meget. Jeg tror, vi har købt det hele, venner. Der er ikke mere til Freddys ting her. Så nu kan vi låse os inde på kontoret her. Og yeah. Og så kan vi sige, tusind tak, fordi I så med, venner. Hvis I nød det afsnit, husk at fyre et like. Kunne I ikke lide det, så kan I også bare fyre et like. Ja, det er jo altid dejligt med flere likes. Jo, som ja. Men husk, hvis I kunne tænke jer at se, at jeg spiller det rigtige Five Nights at Freddy's, så skriv det ned i kommentarfeltet, og så finder vi ud af det. Anyways, vi ses, venner. Hej hej.